velkommen til Magasinet Penge, hvor vi i aften vil tale nærmere om, hvad de forhold, der gør sig gældende ved køb af en bolig. Hvad sker der egentlig, hvis der mangler en tilstandsrapport, og hvad ender du med at skulle betale? Vi skal snakke nærmere med Grete H. Ingemann, som fik sig noget af en overraskelse, da hun i 2010 købte en ny bolig. Hej. Mit navn er Biver, og jeg skal forklare, hvad en tilsynsrapport er en del af den af. For eksempel det, man kigger på, når man laver tilsynsrapport, er brud, lækager, svækkelser. Det kan være noget som revner. For eksempel er det også vigtigt at åbne et vindue og se, om der er rød i selve vinduet. Og også tjekke fundamentet på selve bygningen, eller væggen, som man nu også skal sige det. Grunden til, at man laver en tilstandsrapport, er, så køber kan få en forsikring. Vi fandt vores drømmehus. Men det skulle altså vise sig at blive noget af et mareridt, da vi så endelig skulle ud og kigge på det. Vi tog til åbent hus ude i det her hus. Og det så helt fint ud. Vi fik lov til at se tilstandsrapporten, så besluttede vi sådan set, at jamen, det var nu, vi skulle handle. Men dette skulle vise sig ikke at være helt så god en handel, fordi Grete og hendes mand skulle nu til at kæmpe en stor sag mod den bygningssagkyndige, da der var mangler i tilstandsrapporten. Altså, vi endte med at klage over faktisk 21 forskellige ting. Og det var ting, som der var utætte rør, så var der insekter over vores køkken, og rigtig, rigtig dårligt isoleret vores luftrum. Og det viste faktisk, at vores forsikring dækkede ikke noget af det. Ja. Vi har bedt en bygningssagkyndig om at se nærmere på denne sag. Nu. Ja, jeg har så kigget nærmere i den tilstandsrapport, der er blevet lavet. Og jeg har fundet ud af, at punkt 9, en af klærerne, det er en, der burde have været i tilstandsrapporten. Da den bliver ud af, at der er uafdækket bjælker, og det er simpelthen kategori K2, det har skulle have været. De andre punkter, jeg har fundet, som også skulle have været i tilstandsrapporten, der ikke er blevet nævnt, er punkt 16 og 20. Og det er simpelthen, at der er et stort luftrum, som ikke er tilgængeligt, og det kan forårsage skader og risici. Grete, da I nu besluttede jer for at tage ud og købe det her hus, så I var ude og se tilstandsrapporten, havde du så forestillet dig, at der kunne være mangler i sådan en rapport? Vi havde aldrig nogensinde forestillet os, at der ville være mangler i de her tilstandsrapporter. Så vi har altså været rigtig, rigtig kede af, at vi ikke bare kunne nyde købet af det her nye hus, vi nogle gange har fået. Vi vidste selvfølgelig godt, at der var nogle små ting, som skulle ordnes, men vi havde aldrig nogensinde troet, at det ville være så omfattende. Nej. Grete indsendte en klage i den 5. november 2010 over tilstandsrapporten, der blev skrevet i januar 2010. Den 5. april 2013 kom der så endelig en afgørelse på sagen. Disciplinær- og klagenævnet afgjorde, at nogle punkter kunne være opstået efter tilstandsrapporten var skrevet. Derudover var der punkter, der ikke kunne erstattes. Da nævnet fandt udbedringspriserne værende til mindsteprisen, jævnfør paragraf 10 stk. 2 i nævnets forretningsordning. Bygningssagkyndig blev kendt erstatningsansvarlig i klagen om insekter i tagrummet. Erstatningen blev fastsat til 26.000 kr. Grete, nu er der jo kommet afgørelse på sagen, og hvordan har du det med det? Altså, jeg skal jo ikke være bleg for at indrømme, at det har været super ærgerligt, at der skulle være så lang en kamp om det her med den her tilstandsrapport. Men selvfølgelig er vi altså også super glade for, at der nu endelig er kommet en løsning, og vi faktisk har fået medhold i de fleste af de ting, som vi synes, der har været mange med. Ja, og det var så alt for denne gang. Næste uge vil vi tale mere om ejendomssvindel. Tusind tak for i aften.